Jorden den grå. Jorden den blå. Skyerne. Skyerne. Regnen. Tørst. Ja. A nice cup of tea. Gennem jeres øjne ser verden helt anderledes ud nu, hvor det er jeres tur til at gå på jorden. Men det er jo kun kulisserne, der har ændret sig. I med jeres computere, men I har aldrig været enige i dem. I virkeligheden er jeres computere hellige aldre, som I ønsker skal lyse jer vej gennem natten. I kender computerens programmer, men de færreste af jer kender dens styrekoder. Og de er 10.000 gange simplere end den simpleste ensalede alge. Og størstedelen af jorden vil altid være grøn og blå, land og vand. Og det var her, jeg søgte og fandt. Mit navn er Nathaniel Wallich. Min vugge stod lidt nord for Europa i København. Europa i slutningen af 1700-tallet led af det mest længselsfulde vokseværk. Den franske revolution og kolonikrigene løb også i mine år. Mit blod var forbundet med alle menneskers blod i en trang til at arbejde i naturens laboratorium. Mit blod rev som en forlegen flod 1000 billeder i sekundet af planter og dyr med sig igennem min 12-årige krop. Jeg var heldig. På veterinærskolen lærte jeg med videnskabens skarpe kniv at skille dyret ad i dets enkelte dele. De indre organer, skelet, muskler og sener, for bedre at forstå, hvad hver del betød for helheden. Derfra kom jeg på universitetet for at studere medicin og kirurgi. Men for hver dag, der gik, lokkede helt andre væsener mig stille. Planterne. Planterne. Det var ikke længe siden, at Carl von Linné havde set, hvordan alle verdens planter kunne ordnes i et simpelt og logisk system af slægter og arter. Ved at bestemme antallet af støvdragere, kunne man nu placere enhver plante i en universel og overskuelig orden. Og jeg vil være med i planternes store katalog. Jeg var 20 år og læge, og jeg, Nathaniel Wallich, drog ud på den lange sørejse bort fra Europa, syd om Kap Horn, tværs over det Indiske Ocean og langt op i den bengalske bugt. Efter mange måneder sejlede vi op af Hooghly-floden. Denne flod var porten til Nordøst-Indiens rigdom og til den store by Calcutta,
hvorfra det britiske østindiske kompani nu kontrollerede det meste af subkontinentet, fra Madras mod syd til Bombay mod vest. Men andre nationer havde også slået sig ned her. Portugiserne, hollænderne, franskmænd og mine egne landsmænd, danskerne. Serampore, eller Frederiksnagård, som vi kaldte vores koloni, var jo ikke mere end en befæstet handelsstation. De fleste, som i dag lever i Serampore, ved knap nok, at vi nogensinde har været her. Opslugte, som de er, af deres egen myldrende nutid. Men engang blomstrede den smukkeste blomst i Frederiksnagård, og blomstens krone var universitetet. Det hele begyndte i år 1800, da William Carey, en engelsk baptistpræst, søgte beskyttelse i Serampore efter en del uoverensstemmelser med den britiske administration. Briterne ønskede ikke nogen form for missionsaktivitet i de områder, som de kontrollerede. Men min konge, Frederik den 6., var en ivrig protestant, og han viste med det samme stor interesse for Careys planer om at bygge en institution for akademisk lærdom i vores koloni. Og som en personlig gave fik han sejlet denne støbejernstrappe hele vejen fra København til Indien sammen med den store jernport. Og han gav nådigt Serampore College status som Danmarks tredje universitet. Jeg vil aldrig glemme den første tur, mine fødder bar mig gennem universitetets anlæg. Det var morgenduk, det. Serampore College startede det trykte ords revolution i Asien. Herfra blev der udgivet hundredvis af bøger på talrige sprog, som aldrig tidligere var set på tryk. Det var her den første indisksprogede avis og den moderne indiske roman blev født. Min helt, Carl von Linné, havde drømt om at civilisere naturens kaos og transformere den til en have af ordnet skønhed til gavn og glæde for mennesket. På samme måde drømte Serampores missionærer om at rydde vildnisset i hedningenes sind og i stedet at plante videnskabens og kristendommens idéer. Jeg blev fra første færd en del af denne hårdt arbejdende videnskabs kristne broderorden. Vi var alle fremmede i et land, som vi ikke forstod.
Vi levede i vores beskyttede europæiske enklaver som astronauter i en rumstation. Alle var her med et formål. Hver en håbede på at finde en eller anden slags rigdom eller berømmelse eller begge dele. Der var meget at vinde, men også meget at tabe. Mange bukkede under for de tropiske pestilenser og tæringer, som min egen nysudsprungne kone, min Juliane, som døde kun 15 år gammel i 1812, mindre end et år efter vores bryllup. Af og til var det et meget, meget vanskeligt liv. Men ingen af os tvivlede på vores sags absolute retfærdighed. Mit arbejde som doktor gav mig lejlighed til at rejse overalt i Bengalen. Jeg vandrede og kørte over rismarkernes grønne oceaner og gennem landsbyer af ler. Og hvor jeg indkom frem, studerede jeg floraen og lavede indsamlinger, ikke kun af planter, men af alle slags naturgenstande. Og en idé tog form i mit hoved. Jeg foreslog det asiatiske selskab i Calcutta at forene deres desorganiserede samling med min og skabe et museum. På den måde blev jeg stifter og leder af det første museum i Asien. Europæerne havde altid bygget kirker, hvor de kom frem, for at bevise, hvem de var. Men jeg, den unge Nathaniel, begyndte bygningen af det sande tempel for den nye tid, som var på vej. Museet skulle udstille den fysiske bevisførelse for vores videnskabelige verdensbillede. Fremlagt i den samme systematiske orden af familier og typer, som Carl von Linné havde åbenbaret i sit universelle system for klassifikation af naturens arter. Her kunne den indiske offentlighed for første gang se, hvordan naturens og menneskets udvikling kunne forklares på logisk og metodisk vis. Hvad betyder en time fra eller til? Selvom jeg snart besværer at få øje på under mit eget rod, som jeg kaldte for orden, så findes konsekvenserne af mit arbejde overalt i den verden, vi lever i dag, hvor der ikke er nogen egentlige grænser eller afstande, hvor teenagere i Calcutta spiser pizza og drikker cola, som teenagere hvor som helst i verden. Vi forstod at sætte system i tingene. Men hør engang. Det virkelige avancement er selve de svampekulturer, de tunge træers duft, de tangskove, som jeres endeløse forsteder er bygget op som en lynafleder eller dæmning mod. Jeg spørger ikke.
I vil også tage copyright på et eller andet, om det så skal være roser. For I er ligesom os. I er, hvad vi var. Mennesker. Mennesker. Men jeg, Valik, jeg var generøs med mine opdagelser. For blomsternes rige tilhører jo Gud, og dermed alle hans skabninger. Så noget lå jeg og tænkte på, når jeg skulle sove bag mit moskitonet. Jeg krummede mig sammen under tæppet og faldt i søvn i mine feberdrømme. Jeg var altid syg. Jeg arbejdede altid. Min have. Mit paradis. Først blev jeg taget som krigsfange, fordi Danmark holdt med Napoleon i krigen mod englænderne. Derefter gjorde det britiske Østindiske Kompagni mig til direktør for deres botaniske have. I 30 år regerede jeg i dette botaniske imperium. Og i min tid blev det en af de fineste og største institutioner af sin art i verden. I kan ikke forestille jer, hvor værdifuld en botanisk have var på den tid. Det var os, som samlede viden om alle de kostbare planter, som var grundlaget for hele kolonihandlen. Vi lokaliserede tømmerskovene. Vi eksperimenterede med mange nye planter til medicinske og teknologiske formål. Vi kultiverede alt fra jute til gummi, indigo og opium til de tropiske plantager. Og herfra blev der sendt planter til tusinder af institutioner og private haver over hele verden. Hundreder af tusinder af planter hvert år. Det var os, der leverede varen til Europas parker og vinterhaver, hvor orkideer lejlighedsvis blev selve paradisets flamme. Og hvor jeg langt senere i London, i Kew Garden, kunne sætte mig og sige, jeg føler mig lidt ensom, uden fast adresse. Det var stadig opdagelsesrejsernes tid. Udstrakte områder af den sydasiatiske natur var endnu ikke kortlagt. Men et voksende antal opdagelsesrejsende arbejdede på at afsløre Moder Jords sidste hemmeligheder. Alle naturens objekter blev navngivet, vejet og målt, optalt og beskrevet. Hvert hjørne af verden skulle undersøges. Og jeg deltog i højeste grad. Mine ekspeditioner bragte mig dybt ind i Himalayas bjergskove. I måned efter måned færdedes jeg på ydmyge steder mellem Ibenholt og Tik. Og bregnet.
Jeg kunne skabe et herbarium. Et katalog, der rummede hele Sydasiens planterige. Jeg kunne blive blomsternes chefideolog. Har vi ikke alle sammen nogle huskebilleder? Jeg tog Mr. Stanley Raffles til Penang, hvor jeg overtalte ham til at grave den botaniske have i Singapore. Jeg tog med en hel hær af soldater til skovene i det nordøstlige Burma. Det var her, jeg en dag fandt et træ med de mest usædvanlige frithængende blomster. Jeg døbte slægten Amherstia efter Lady Amherst, som nidkært havde fremmet interessen for den indiske botanik. Og Sarah var så smuk. Mine egne og de mange andre ekspeditioner, som jeg organiserede, bragte en stadig overflod af plantemateriale til den botaniske have i Calcutta. Der var levende arter, som skulle plantes ud, og frø, der skulle sås. Og så var der de store mængder af blade, kviste, blomster og frugter, der skulle tørres, presses og sorteres. Jeg forsøgte at ordne dette materiale efter bedste evne, og jeg lod udføre illuminerede tegninger af de blomster, der var skønnest og tættest på den gode Gud. Efter 10 års arbejde i 1827 var mængden så omfattende, at jeg besluttede mig for at afslutte indsamlingen. Året efter begav jeg, Nathaniel Wallich, mig tilbage til Europa med frugten af mit arbejde. I alt medbragte jeg 20 tons tørrede plantedele, 23 ton levende planter, sammen med 1200 farvelagte tegninger af særligt udvalgte asiatiske planter. I London arbejdede jeg med flid i 4 år i mit lejede hus i Soho. Jeg havde mere end 8.000 plantearter, som skulle klassificeres, navngives og beskrives. Her skabte jeg The Great Herbarium of the Honorable East India Company, som nu en del af herbariet i Kew Garden. Verden havde aldrig set en så omfattende samling af asiatiske planter. Det var min gave til botanikken og til videnskabens verden. Fortegnelsen over planterne i min samling blev først færdig nogle år efter min tilbagevenden til Indien. Bogen blev det ultimative referenceværk for enhver, der ville studere Sydasiens flora, og det blev kendt simpelthen som Wallichs katalog. Under mit ophold i England skabte jeg endnu en floraens triumfbue. Det sjove var, at jeg ville befri blomsterne. Jeg ville, paradoksalt nok ved at ordne dem, lade dem vokse vildt i verden.
og ud fra de 1200 farvelagte tegninger valgte jeg 295 til reproduktion i et tre ben stort bogværk. Min bog blev et æstetisk rørende mesterværk, der kan nå ind i det hemmelige hjerte, som søger. Tre år efter min tilbagekomst til Indien blev jeg involveret i et sidste stort ramasjang, da det britiske østindiske kompagni bad mig lede en ekspedition op ad Brahmaputra-floden til det nordøstlige Assam. Formålet med denne ekspedition var at finde ud af, om der var sandhed i rygterne om, at Singfo-stammefolket kendte og anvendte en lokal vild teplante. Camellia sinensis. Vi havde let efter den så længe. Jeg selv i mere end 20 år. Te var jo den vigtigste enkeltvare i hele kolonihandlen. Og alt te var hidtil kommet fra Kina, hvor man havde drukket den i mere end 1000 år. Men denne te skulle betales med kostbart sølv til den kinesiske kejser. Det var derfor en luksus, som kun de rigeste havde råd til. Og selvfølgelig havde det britiske østindiske kompagni et stort ønske om at dyrke te på land, de selv kontrollerede. Men alle forsøg på at kultivere den kinesiske te uden for Kina havde slået fejl. Men vi fandt den indiske te i Assam, og jeg bragte en stor mængde planter og frø tilbage til Calcutta. Her afledte jeg de tusinder af små planter, som snart blev grundlaget for det store indiske te-eventyr. Te blev det første virkelige massemarkedsprodukt, som kom fra kolonierne. Og at drikke den indiske te, selve smagen af den, blev et dybt forenende symbol for alle det britiske imperiums undersåtter. Da jeg stod på min balkon i den botaniske have og vinkede til korvetten Galatea. Det var i 1845. Skibet var på en videnskabelig jordomsejling, men i Calcutta havde kaptajnen Steen Bille den særlige opgave at overdrage magten over Serampore til briterne. Det var det sidste danske krigsskib til at vise vores flag i Indien.
Da Galatea passerede forbi min have, beordrede kaptajnen skibsorkestret til at spille kong Christian. For mig og for vores land. Der var ikke en celle i mit træværk, som vidste andet end at den dirrede af lim og duftede af magnolia. Beriget af regnen og varmet af solen, slyngede monsunen alting ind i min stamme og ud i grenene, ud i bladene. Menneskets sjæl bliver alligevel større end det liv, han lever. I London plejer de at sige, Nathaniel snakker altid om sin te. Men de gjorde mig til vicepræsident for Linné-selskabet, der var den botaniske forsknings verdenscentrum. Det var her, man opbevarede hele det livsværk, som var blevet efterladt af min helt Linné. Og det var her, Darwin nogle få år senere præsenterede sin teori om arternes oprindelse. Jeg blev optaget som æresmedlem i alle de vigtige videnskabelige selskaber i Europa, Amerika og Asien. Og jeg foretog også en sidste rejse til Danmark, hvor kongen gjorde mig til ridder af Dannebrog. Men den smukkeste anerkendelse af mit arbejde var, at 60 forskellige asiatiske plantefamilier med tiden blev navngivet efter mig. I det herrens år 1854, 69 år gammel, døde den stemme, der taler til jer her. Videnskaben frisatte kræfter, som ingen havde kunne forestille sig. Vi ville skabe skønhed og orden, men alt voksede eksplosivt på en fuldstændig kaotisk og uoverskuelig måde. Produktion og transport, antallet af mennesker i verden. Sydasiens vilde skove, som på min tid synes endeløse som oceanerne, er nu næsten borte. Det er et paradoks. Videnskaben skabte problemet, og videnskaben vil blive nødt til at løse det. Vi har brug for at studere botanikken mere end nogensinde før. Husk på, at vi er fuldkomment afhængige af planterne. De udgør størstedelen af livet her på jorden. Planterne var her længe før os, og de vil være her længe efter, at vi er forsvundet. Planterne ved alt, hvad der er værd at vide om at overleve på denne planet. Vi stikker dybere end samfundets bund. En kvinde og en mand, en blomst og et barn. Lad dem altid stikke dybere. Til det sidste arbejdede jeg som den grønne gartner for hertugen af Devonshire. Og jeg sagde til min evighed, som jeg nu vil sige til jeres evighed. Gå ud og vær hos blomsterne. Vi ses.